Anna, endnu en tredje plads på Danzio her. Kan du ikke fortælle lidt om dagens tur? Jeg synes, jeg får en rigtig, rigtig god start. Føler, jeg har ham i lidt bedre form end i geoen faktisk hele vejen rundt. Og egentlig har jeg ikke så meget, meget at sige til turen ud over vores galoppivette, som gik, hvor han simpelthen bare falder i trav. Jeg ved ikke, jeg tænker, at det går fint, og jeg har benene ved, og ja, indtil jeg ikke havde det mere. Og den siger jo, jeg tror lige, han bliver sådan lidt ukoncentreret. Men vi finder ind i det igen og får en fin pirouette også til højre. Og så er der lige en lille smule også misforståelse efter den sidste øgning. Men jeg synes alt i alt en rigtig fin tur, og han er rigtig godt med mig derinde. Han er jo et år yngre end Evian, du redde i går. Hvad forventer du af ham her? Jamen, jeg synes også, han viser rigtig gode takter til noget af det svære. Vi har lige siddet og prøvet at lave lidt en plan for, at vi arbejder lidt hen imod en måske en 1-2 debut sådan i sensommeren måske. Han tager rigtig godt imod og bliver stærkere og stærkere, udvikler sig rigtig godt. Det er vildt sjovt at arbejde med ham. Tillykke med i dag. Tak.